Så er det ikke længere. Vi skal nok finde en lækker derfra. Nå. Nu er det så min tur. Så er jeg nok kommet rimelig nemt om med. Ja. Jeg skal bare en anden. Hvis nogen husker, hvad det jeg gør nu, så får jeg sammen. Ja, så er det. Ja, det er det godt klar over. Jeg har ikke en tur. Tal, det er jeg ikke ret god til. Det er jeg. Men jeg kan finde ud af at spille bare lidt. Og jeg kan også godt finde ud af at sætte på en kilo så. Så hvis nu jeg går i stå, så må jeg sgu lige bære om det. Men jeg har skrevet lidt, som Tina har mig. Jeg er svært ved at forstå, hvad jeg mellem jer, når jeg siger det. Hvad hun egentlig betyder for mig. Og det vil jeg godt fortælle mig nu. Så håber jeg, at den går ind her. Du er også Yeah, baby, I'll do it, baby.